HD i organisation og ledelse er en efteruddannelse, som du bør tage, hvis du vil udbygge dine kompetencer inden for ledelse og organisation. Når du tager den her uddannelse, så bliver du løbende bedre, får mere anvendelsesorienteret viden, får mere teoretisk viden. Du får solide kompetencer, som du kan anvende inden for organisation og ledelse til at være med til at udvikle din virksomhed, komme frem i din karriere, til glæde for dig selv, din virksomhed og alle de interessenter, der er omkring den. Når du har taget den her uddannelse, så kan det jo også være, at du bliver interesseret i at studere videre. Så kan du eventuelt en dag tage en masteruddannelse eller en anden eftervidereuddannelse. Du er meget velkommen.